Hej, jeg hedder Henrik Mink, og jeg har fået et par minutter til lige at fortælle dig om det arrangement, vi laver for Berlingske Tidende den 29. august, som hedder Arbejdsglæde skaber økonomi i de gode oplevelser. Alt for mange taler om arbejdsglæde og om oplevelsesøkonomi, før gør noget ved. Og det er fordi, at den 29. august kl. 16 hos Berlingske Tidende, der har jeg tænkt dig at give dig en guldgruppe, ikke bare af gode historier, men også af erfaring og oplevelser fra et virkeligt liv, fra virksomheder, som vi arbejder med eller har arbejdet for i Danmark, i Europa, i det store udland, som har haft enorm succes med at implementere oplevelsesøkonomi, så de har gjort det til ikke bare et fantastisk sted at arbejde, men også en umanerlig god forretning for forretning. Undervejs så kommer jeg til at fortælle dig en masse historie, men jeg vil også give dig en masse input. Og det du vil opleve, det er, at du får lejlighed til at sidde og spejle din egen forretning, det vil sige, kigge lidt på, hvad er det, I laver, hvem er I til stede for, hvem er jeres kunder og jeres gæster i dag, hvordan fungerer jeres team, hvad er det, I gør i forhold til uddannelse, træning, praksis og i forhold til at følge op. Og derved giver dig en masse gode idéer med hjem til ting, som du kan gøre her og nu, som med garanti vil forbedre din forretning. Du får 10 gode idéer med hjem, du får en hel masse cases med hjem, og du får en masse gode indtryk med hjem, som kan bruges allerede dagen efter. Og det foregår alt sammen her i København hos Berlingske Tidende den 29. august kl. 16 og et par timer frem. Jeg glæder mig helt vanvittigt til at ses, og i øvrigt, hvis du skulle gå hen og blive kunde i vores forretning her i Mink & Company, inden for de næste 3 måneder, så giver vi billetten. Så ha' det rigtig godt. Jeg glæder mig til, at vi ses den 29. august kl. 16. Hej så længe.